tilbage. Mit navn er Michael Melby, og jeg er premierløjtnant. Jeg er delingsfører i Kokina. Kokina er det område, vi befinder os i øjeblikket. Jeg ankom hernede den 29.10.1990 og er sat til at skal rejse hjem igen den 14.05.1991. Vi vil gerne prøve igennem den her film og belyse, hvad vores dagligdag den går med hernede. Vi vil starte med en kort briefing om FN's historie på Cypern, om byens historie. Så vil vi gå over og kigge på vores OP'er, vores observationsposter i terrænet, og I vil få en kort briefing om. Endelig går vi over og kigger på, hvad dagligdagen består af for de forskellige former for personel, vi har hernede. Og endelig slutter vi af med at se, hvad fritiden den bruges til hernede. Som jeg fortalte jer før, så er det første, vi vil starte med at snakke om, eller jeg vil starte med at snakke om her, er FN's historie her på Cypern. Det var således i starten af 60'erne, der var der en del opgør mellem den græske befolkning her på Cypern og den tyrkiske befolkning på Cypern. Og det resulterede i, at tyrkerne de samlede sig i små enklaver rundt omkring på øen, hvor Kokina, som vi står i øjeblikket, er en af dem. I 1964 brød krigen så for alvor ud hernede, og FN gennemtrumfede en våbenhvile hernede og indsatte styrker. De var her så de første 10 år til 1974, hvor krigen så brød løs igen. Men endnu en gang lykkedes det FN at få gennemtrumfet en våbenhvile og få de to parter skilt ad. Og den våbenhvile, den holder i dag, og det er det, som er vores opgave hernede, det er at overholde, at våbenhvilen den bliver overholdt fra begge parters side. Som jeg sagde før, så i 74 fik man gennemtrumfet fra FN's side en våbenhvile hernede, hvor begge parter fik en såkaldt ceasefire line. En ceasefire line er en linje, som de ikke må gå til, eller må gå længere frem til. Og den er på øen. Vi har hele Cypern her, startende ude fra vest, her i Dankons område, og så går den ind og deler øen i to næsten lige store halvdele. Endvidere har vi længst ude mod vest en lille enklave, som hedder Kokina, og det er herude, hvor vi står og filmer i øjeblikket. Rummet imellem de to ceasefire line kaldes bufferzone, og bufferzonen er som sagt, som jeg skitserede før, gående fra vest mod øst ind over hele Cypern. Af kontingenter, som er hernede, kontingenter stort set det samme som lande, som deltager i overvågning af bufferzonen hernede, er, hvis vi starter fra øst, sektor 4, det er østrigerne, som har ansvaret for den. Sektor 3, som går ind midt i Nicosia, det er canadierne, som har ansvaret for den. Umiddelbart vest for Nicosia og herover til omkring, hvor jeg peger i øjeblikket, er det englænderne, som har ansvaret. Og det sidste stykke, op til her, og Kokina også, er danskerne, der har ansvaret for det. Som sagt, det var 4 forskellige nationer, som bidrager hernede, men udover det, så har man i headquarter inde i Nicosia repræsentanter for faktisk alle lande, som er med i FN, som sidder derinde i støttefunktioner på en eller anden måde. Endvidere støttes vi hernede af det australske civilpoliti, også kaldet Ausipul, og endvidere så har svenskerne et detachement, MP-detachement hernede, som også støtter os i forbindelse med demonstrationer og lignende, kaldet Svekon. Bufferzonen, som jeg ridsede op før, er lidt fortegnet herpå, for i en reelle situation er det sådan, at inde i Nicosia er der nogle steder, hvor den faktisk ikke er enten 3-4 meter bred, hvorimod andre steder hen over øen er den op til 7 kilometer bred. Den danske sektor, som er den, vi selvfølgelig hører til, vil jeg nu koncentrere mig om. Der har vi 5 lejre, startende med Viking Camp, som ligger i Ceos. Det er der, hvor stabskompagniet hører hjemme. Så har vi Bragkompagniet, som bor i Skoriotissa. Vi har et MP-detachement i Dansborg. Vi har Charlie-kompagniet, som ligger i Limnitis. Og endelig så har vi en enkelt deling, som administrativt hører under Charlie-kompagniet, som ligger ude i Kokina. Alt i alt godt og vel en bataljon størrelse hernede, og vi er på nuværende tidspunkt ca. 320 mand. Ja, vi står så her i Kokina by. Som jeg er udpeget på kortet før, kan I se, at der er et stykke fra resten af det kompagni, vi hører til så herude. Det tager godt og vel 40 minutter at køre ud i bil. Afstanden er ikke særlig stor, men det gør, at vi skal køre bjergveje hele vejen. Det vil jeg vise jer senere, som vi kigger rundt i byen herude. Jeg vil lige kort fortælle lidt om... I 1964, da krigen brød ud hernede, der mente grækerne, at Kokina var et af de steder, hvor tyrkerne de fik tilført våben til borgerkrigen hernede.
Man prøvede at afskære tyrkerne ved at få forsyninger ind ved hjælp af græske patruljebåde, som nedkæmpede faktisk stort set alle tyrkiske både, som kom til området. Og endvidere satte man ind med et massivt infanteriangreb fra græsk side for at erobre byen. Det lykkedes imidlertid ikke for grækerne, da det lykkedes tyrkerne under en af nætterne at få smuglet ca. 600 studenter ind, som studerede i Tyrkiet, og som var født her på stedet, man gerne ville forsvare sit fødested. For dem ført ind i byen, og de optog kampen med grækerne, med det resultat, at grækerne de havde ingen mulighed for at erobre byen. FN fik så, som jeg sagde før, gennemtrumfet en våbenhvile, en våbentilstand hernede, og den blev opretholdt til august måned 1974, hvor den som sagt var galt igen hernede. Grækerne prøvede så at tage byen endnu en gang, men det var en anderledes taktik, de brugte den her gang. Nu vil de totalt udslette byen, og det gjorde de ved at beskyde byen med kraftig morterild fra alle de græske stillinger rundt omkring her, som generelt ligger højere end alle de tyrkiske. Byens borgmester, han havde dog forudset, at der ville komme sådan et morterangreb, så han havde beordret alle byens civile til at grave huler ind i bjergene, hvor de kunne sidde i ly fra morterregnen. Byens befolkning var på daværende tidspunkt ca. 1500 mennesker, og de huler, som de opholdt sig i, går vi rundt og kigger på om lidt, og vi skal rundt og kigge i byen. Derfor forblev Kokina på tyrkiske hænder, og i slutningen af året 74 blev lokalbefolkningen herude erstattet med, altså ikke lokalbefolkningen, men de lokale krigere herude, erstattet med rigtige tyrkiske soldater fra Tyrkiet. Derfor har vi i dag den selvstændige lille bufferzone herude, som omkranser ca. 6 kvadratmeter land, beliggende i græsk område på øens nordvestlige del. I 1976 blev så den resterende civilbefolkning i byen evakueret til andre steder på Nordcypern, men tyrkerne fastholder stadigvæk terræn i dag. Det gør de set med mine øjne ud for 3 grunde. For det første har de en meget stor martyrgrav, som ligger hernede over de faldne, som faldt i krigen i 64 og i 74. Endvidere var det her hele krigen på øen startede, og endelig den sidste grund, det er, at de vil bruge den i politisk øje med, når man engang skal forhandle med grækerne om en forening af Cypern igen. Det er nemlig sådan, at vi har på hver sin side hernede 2 rimelig store byer, hvor der er en del folk, der pendler frem og tilbage. Og det tyrkiske område herude gør, at vejen frem og tilbage bliver ca. 25 km længere, og den forøger transporten ca. med 45 minutter. Så det er et rimelig godt pressionsmiddel den dag, man skal forhandle med grækerne om en løsning hernede. Som I kan høre, så har der været FN-styrker hernede, faktisk siden 64. Det startede med, at svenskerne de kom ind i byen, og umiddelbart efter krigen i 64 rømmede de, og irerne de overtog. Irerne er også dem, der har bygget den lejr, som vi bor i herude, som vi vil få glemt af lige om et øjeblik. I 1970 rykkede irerne ud, og danskerne overtog området herude, og vi har faktisk haft folk herude lige siden. Ja, det vi er i gang med nu, det er at filme ude omkring. Det, der bliver filmet på i øjeblikket, det er den martyrgrav, jeg omtalte før, som tyrkerne har hernede. De bygninger, I kan se nede foran, er der, hvor de tyrkiske kompagni, som er disloceret herude, de bor. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at alle de græske og de tyrkiske stillinger har vi ikke lov til at filme, så dem vil I højst sandsynligt ikke få at se på den her film. Hvis vi fortsætter mod højre, kommer der et lille skur op, hvor I kan høre en del larm fra, og det vil nok være undergrundsmusik på resten af filmen. Det er der, hvor vores 2 generatorer står, som leverer strøm til lejren. Til højre for den har vi Røde Korsbyen, altså nogle bygninger, som blev sponsoreret af Røde Kors, dengang der boede civilbefolkningen her. Og umiddelbart under den ligger så lejren, som vi bor i. Og den er, hvis I kigger på den lange bygning til højre, det er der, hvor vagten, messen og tv-stuen samt opholdslokaler og senge for OP-folkene, altså dem, der bor på observationsposterne, når de er i lejren. Bygningen imellem har vi bordtennisrum, vi har et værksted, og vi har alle rækkerne. De folk, som vi har i lejren, der kører ud og kigger på ting, hvis der lige pludselig opstår noget, de bor. Så har vi den store firkantede, den højeste bygning i lejren. Det er der, hvor delingsføreren bor, hvor han har kontor, og hvor han har en lille messe, fjernsynsstue. Endelig kan I se bygningen, som har en vandtank ovenover. Det er kommandobygningen, hvor faktisk hele kommandosektionen i lejren bor. Det vender vi tilbage til. Og endelig kan I se en masse folk, der går og arbejder dernede. Det skyldes, at det gamle toilet, vi havde dernede,
har stort set været erklæret uegnet for mennesker de sidste 15 år, men ingen har rigtig gjort noget ved det, så vi er i gang med at rive det ned og få bygget et nyt. Så kan I se 2 små buede bygninger bag ved vandtanken. Det er 2 depoter, vi har. Og ellers så taler billederne stort set for sig selv med baghaven og hvad der ellers er rundt omkring. Vi tager så lige et view rundt omkring byen, og jeg holder min karre. Vi står så her foran en af de huler, som civilbefolkningen de opholdt sig under i 74 under et bombardement. Som I kan se, nu giver det ikke et ret godt indtryk, for vi skal faktisk ind og kigge i dem, men vi har ikke rigtig noget blitz materiale til at kan lyse det op derinde. Men den vi har her er cirka så stor, der har kunnet opholde sig cirka 100 mand derinde. Og man kan få cirka 25 minutter til at gå med at rode rundt derinde, hvis man vil se det hele. Ja, her står jeg så foran en af de andre store huler, som vi har hernede. Der er godt nok gitter for, men det er åbenbart noget, FN har sat op siden, at vi ikke vil have folk rendende derinde. Den er faktisk lige så stor som den, vi så før. Og som I kan se, er det noget utroligt porøst noget. Så det har ikke været særlig svært at grave den derinde. Men det har været et kæmpe projekt, jeg har været i gang med. Og overalt herude, hvor vi har det her porøse bjergart, ser vi faktisk, at der er gravet huler. Ja, det der skal ske nu, er, at jeg lige vil give en kort briefing af området herude. Det som vi ikke har mulighed for at komme ud og filme, men vi har så til den lejlighed for at fremstille et kort, som vi kan briefe på. Jeg skal også lige sige, at det er det kort, jeg normalt briefer på, når der kommer VR-piece ud. Vi starter kort med en terrænorientering, og der har vi Kokina by her. Vi har Kokina-lejren her, og det er der, hvor vi befinder os i øjeblikket. Så har vi den tyrkiske ceasefire-line. Den går i terrænet. Således her. Det er altså noget, der er aftalt mellem tyrkerne, grækerne og FN. Og den græske ceasefire-line går her. Som I kan se, er den cirka 1 kilometer bredt i hele området herude. Men videre har vi, som ikke er påtegnet her i kortet, lige nøjagtigt i midten af ceasefire-line ude i vandet noget, der hedder MSL, Maritime Security Line. Og det er på grund af fiskerne i området, der gerne vil ind og fiske. Altså de tyrkiske vil gerne have ud og fiske, det må de ikke, men de må gå til midten af bufferzonen. Det er stort set alt, hvad der er at sige om terrænorientering. Jeg skylder måske lige at sige, at vi har godt og vel 50 græske stillinger i området og ca. 17 tyrkiske stillinger i området. Hvad er så vores opgave herude? Ja, vores vigtigste opgave det er selvfølgelig at overvåge terrænet i bufferzonen og se og melde om alt, hvad der sker derude. Endvidere så skal vi opretholde status quo, og det gør vi igen ved hjælp af overvågning. Og opretholdelse af status quo, i det der ligger det, at der ikke bliver bygget flere stillinger herude, og at der ikke bliver tilført yderligere tropper end dem, der er. Der ligger cirka et kompagni tyrkere, og der ligger cirka et kompagni grækere i området herude. Og det svarer mellem 80 og 120 mand på hver sin side. Endvidere, en af de opgaver, vi har herude, det er, at vi skal yde humanitær hjælp til tyrkerne, da vi ligger i tyrkisk land. Den humanitære hjælp består af, at vi skal give tyrkerne vand, vi skal give dem strøm, og så skal vi deltage i noget, der hedder antimalariasprøjtning. Det gør vi i 3 områder, 23, 24 og 25. Det vender jeg tilbage til. En anden af vores opgaver herude, det er, at vi skal holde forbindelse til tyrkerne herude, og det løser vi, eller har vi løst på den måde, at de har fået en felttelefon op til dem, og de har en enkelt mand derovre, der kan snakke engelsk, en såkaldt spokesman, og det hele det kører stort set over ham. Og så egentlig den sidste, og det er faktisk det, som vi får det meste tid til at gå med herude, det er at løse mindre problemer, som må opstå herude. Det vil altså geder, der vader ind i bufferzonen, en tyrkisk soldat, der slår sig og skal repareres. Simpelthen alt muligt, hvad man kan tænke sig, det deltager vi i. Hvordan udfører vi så det? Jo, som sagt, så er vi en deling herude, og vi er organiseret på den måde, at vi har en kommandosektion, som består af jer selv som delingsfører. Jeg har en oversergeant, som er næstkommanderende. Det er de 2 eneste officerer og befalingsmænd, der er i delingen. Så har jeg en kok,
som laver mad til os ude. Jeg har en hygiejnemand, som forestår alt med vand og el. Og så har jeg en kantinemand, som forestår salt over i vores kantine, som I vil komme til at se senere. Men videre har vi 5 OP'er herude, hvoraf de 2 af dem er bemandet. Og derfor så har jeg 4 OP-hold af 4 mand, som er 14 dage på toppen, en uge i lejren og har en uge fri. Og endelig så har jeg 2 rekognosceringsgrupper, riggere som vi kalder dem, som hver består af 2 mand. Alt i alt 25 mand herude. Som jeg sagde før, har vi 5 OP'er herude, og de starter mod vest med Delta 01, som er bemandet, Delta 02, som ikke er bemandet, Delta 03 bemandet, Delta 04 ej bemandet, og Delta 05 heller ikke bemandet. Overvågningsgrupperne kører dagligt en patrulje, som vi kalder Lille Bagland, som foregår. De kører ud fra lejren, ud igennem bufferzonen og kører ned i baglandet her, for at se om grækerne de har lavet noget nyt dernede, altså regulær overvågning. Endvidere kører de en gang hver 14. dag noget, vi kalder Store Bagland, som går ud her til en by, der hedder Kefapyrgos, og går ned over her, og fortsætter helt ud, nu håber I kan se det, ud vestpå til en by, som hedder Pomos, og retur til lejren. Riggerne bliver endvidere brugt til at holde forbindelse mellem lejren og vores OP'er. Det er således dem, der kører alt mad, vand, post, forsyninger, nyt sengetøj, gasflasker op til OP'erne. Og det sker stort set dagligt. Jeg skal lige sige en ting til. Endelig kører riggerne noget, vi kalder en ops-infotur. Og den kører de cirka en gang om måneden på ordre, hvor vi kører helt ned i det sydvestlige hjørne af øen til en by, der hedder Paphos, hvor 8. græske regiment det hører hjemme, og vi kører ned og kigger lidt på dem og ser, hvad de foretager sig med. En af vores opgaver var som sagt også at holde forbindelse til tyrkerne. Og tyrkerne, som vi lever meget tæt på herude, har vi et meget, meget godt forhold til. Altså hvis vi har nogle problemer, som de kan løse for os, så gør de det gerne, lige så vel som vi hjælper dem, så godt vi nu overhovedet kan. Af humanitær hjælp herude, strøm, som vi skulle levere til tyrkerne, det bliver leveret fra 2 generatorer, vi har, der står heroppe, som kører 24 timer i døgnet, forsyner os med strøm, og endvidere forsyner tyrkerne med strøm. Vand, det får de. Vi har vores egen brønd, vi borer fra, som ligger lige umiddelbart syd for lejren, og den er tyrkerne så sluttet på, og bliver bare transporteret op i ganske almindelig vandrør. Antimalarisk sprøjtning, der er det sådan, at i område 23 og 24 er det grækerne, der sprøjter, og i område 25 er det tyrkerne, der sprøjter. De områder, man sprøjter, det ligger inde i bufferzonen, og da hverken tyrker eller græker har lov til at komme i bufferzonen, men antimalarisk sprøjtning skal jo foretages, således vi ikke får alle de mærkelige sygdomme. Så eskorterer vi en gang hver 14. dag en mand ind i hver område, som så sprøjter med petroleum på det stillestående vand, der er dernede, hvor malariamyggene har mulighed for at udvikle sig. Det var stort set alt, hvad der var operativt herude. Problemer. Hvad har vi af problemer herude? Ja, som I vil se, når I nu bliver vist rundt i lejren her om lidt, så vil I se stort set alt herude er i en forfærdelig tilstand. Det største problem, vi har på nuværende tidspunkt, det er simpelthen at få materialer fra resten af Dankon og resten af UNFICYP hernede, således at vi kan udbedre vores lejre. Videre er der, som I kan huske fra kortet, rimelig stor afstand herudfra, og så ind til vores stabskompagni Viking Camp hører hjemme. Og det betyder altså, at der er en utrolig lang postgang. Så et brev hjem fra Danmark, som måske når Cypern i løbet af 2 dage, kan altså godt være 5 dage undervejs, fra det lander på Cypern, og så til vi har det i hånden herude. Og det er stort set de mest presserende problemer, vi har ude i øjeblikket. Hvad er der så sket i den tid, vi har været hernede? Ja, vi har jævnligt shot reps, altså skyderapporter, hvor der bliver skudt i bufferzonen eller tæt omkring bufferzonen. Og det er selvfølgelig noget OP'erne de observerer, eller folkene her fra lejren observerer. Og vi kører så nogle undersøgelser på det. Hvem er det, der skyder? Hvorfor skyder de? Og det må de ikke, og vi fremsender så protester, når de gør det. Dem har vi jævnligt, eller de sker jævnligt hernede. En videre overskridelse af den før omtalte Maritime Security Line, da det viser sig, at et af de steder, hvor der er allerbedst at fisk, er faktisk herinde i lagunen, som I så før, da vi stod over i byen. Og der er grækerne rimelig vilde for at komme derind og fiske, og der gør vi stort set alt, hvad vi kan for at holde dem ude. Endelig så havde vi her for en 14 dages tid siden 2 tyrkiske soldater, som gik ud i deres lille båd for at hente nogle net, tyrkerne havde sat op herude omkring.
Og de blev fanget af dårligt vejr derude og tippet rundt. Og den tyrkiske kommunist sagde, bringe ned, om jeg kunne hjælpe ham med at bjerge dem. Og vi gjorde stort set alt, hvad vi kunne. Vi havde surfer ude for at få fat i ham. Vi havde 5 helikopter ude for at søge efter dem. Men det resultat, at vi fandt den ene, og den anden må vi altså formode, at han har druknet derude. Vi har ikke fundet ham endnu, og vi har ikke hørt, at han skulle være drevet i land nogen som helst steder. Det var stort set alt, hvad den briefing her den gik ud på. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så oplyser jeg telefonnummer til lejren sidst i udsendelsen, og så er I velkommen til at ringe på nettet. Det vi gør nu, det er, at vi går lige en tur rundt i lejren, og jeg selv eller kameramanden vil så lige knytte nogle kommentarer til de enkelte lokaler, jeg ser. Vi starter her i kontoret, som sagt, så delingsføreren næstkommanderens kontor. Og det vi går ind imod nu, det er officers- og befalingsmandsmessen, men bliver faktisk brugt som en almindelig tv-stue for alt personale her. Hvis I kommer nærmere her, så kan I så se, hvordan jeg bor, hvordan delingsføreren bor. I skal ikke tage taskerne, der står her. Det er fordi, jeg rejser hjem i overmorgen. Og sådan ser en delingsfører buff ud, som det bliver kaldt hernede. Her ser vi så en af rækkerne i hans middagspause. Det er Erik. Er du der, Erik? Nu kommer du med på filmen. Hvis vi så kigger herover, så har vi sådan en bygning, vi snakkede om før, hvor det meste af kommando-funktionen, hvor næstkommanderende, hygiejnemand, politimand. Og toilettet, jeg ved ikke, om du kan få det med derfra. Kom. Her har vi så toilettet, som vi er i gang med at brække ned. Som I kan se, så er det noget, der er lavet nogle gamle plader og noget masonit. Så det får vi så muret op nu her de følgende dage. Så vi får en murstensbygning her også. Herinde til højre, der har vi vores lille vaskerum. Vi vasker selv alt tøj herude. Så har vi et tørstativ her, og så vil jeg foreslå, at vi lige går ned i baghaven og kigger en enkelt gang. Ja, og hernede til højre har vi så kystens perle. Det er vores grillsted, og hvor vi kan sidde og spise udendørs. Vi har ikke brugt det så meget, fordi vejret har været lidt skidt, men som I kan se, der er vejret helt fint. Bagved er det selvfølgelig Middelhavet, som vi kan se, det er jo næsten fuldstændig stille i dag. Hvis vi kigger op til højre heroppe, kan vi se de 2 gange værkstedsrotter. Vi kan se den bygning, vi var inde i før, og kommandobygningen, som vi snakker om. Og I kan nok også lige skimte vores primitive bruseniche, vi har stillet op her. Vi skal bade i, mens vi bygger det nye toilet. Hvis vi går længere til højre, kan vi se vores skraldeskur. Det er der, hvor vi putter alt vores affald. Og lige til højre for den ligger der en af vores nærforsvarshuller. Den bygning vi har her, der bor så vores 4 rigger. Og herinde har vi et værksted. Og vores telefon, det går vi ind og kigger på. Kom. Det er så værkstedet og skråstreg lagerrum, toiletpapir og alt hvad vi har brug for, da vi muligvis kunne blive afskåret herude. Så lægger vi ind med et lille lager. Og herhenne i hjørnet har vi noget, som nogle af jer har stiftet kendskab med. Her har vi vores telefonboks, hvor vi kan ringe hjem til Danmark. Og det skulle efter sigende være den bedste forbindelse hernede på Cypern. Her har vi så en gymnastiksal, hvor vi kan få løftet noget jern. Hvis der er nogen, der har de interesser, vi har en enkelt motionscykel. Så hernede har vi bordtennisbord, som vi får spillet en del på. Og nede på endevæggen dernede vil vi se vores 2 surfer, som vi snart regner med at skal have i gang derude. Hvor er det gode med. Jeg har foreslået, at vi går ind og kigger messen, så I kan se den også. Bare kom ind. Det er så messen herinde, hvor vi faktisk stort set kan købe alt fra knappe noget til hangarskib. Vi læser vores aviser herinde, køber sodavand, hvad vi har brug for. Vi har slammetavlen derovre, og den bliver brugt til, kan I nok altid få at vide de folk, som ser filmen sammen med jer. Hvis vi går herind, så har vi vores tv-stue. Her er et dejligt stort fjernsyn. Og så kan vi jo kigge ind her. I alle de beboelsesrum her, der bor OP-folk, når de er i lejren. Her kan man typisk se, hvordan sådan en ser ud.
Det er fint. Jeg vil foreslå, at vi går ud og kigger ud i T-vagten. På vej ud i T-vagten napper vi lige Coquinas Bilka. Det er herinde bagved. Det er derinde, hvor vi kan købe alt. Underbukser, vores shampoo. Hvis vi vil have en flaske sprut eller en karton smøger. Alt, hvad I kan forestille jer. Vi går ud i T-vagten. Så lige... Nu skal vi lige filme herinde. Kommer her med videoen. Det her det er så T-vagten, som er bemandet 24 timer i døgnet. Og det er her, hvor vi har signalforbindelsen til resten af omverdenen. Vi har på 81'eren batallionsnettet. Vi har på Stornoen delingens egen interne net. Vi har på Motorola, som hænger hernede, forbindelse til Charlie-kompagniet og til JOG'en. JOG'en det betyder Joint Operations Center. Og så har vi vores 10-linjers omstillingsspor, hvor vi har fast telefonforbindelse til vores 2 OP'er og til tyrkerne. Som sagt bemandet 24 timer i døgnet. Det er også herinde, vi opbevarer vores våben og vores kubammunition. Ja, her står vi så foran garage. Vi kan se riggernes biler hjemme. Hvis vi tager vieweren, så har vi vores vaskepladser. Vi har vores kokkenbord. Og ellers har vi selve gården derinde, som I kan se. Begge der ser der ingen i området, og begge er OP'erne på net. Som jeg nævnte før, så er der muligheden for, at vi bliver afskåret fra resten af kompagniet. Derfor så lægger vi også selv inde med store mængder af benzin til vores køretøjer. Det er så tanken ude for Kina. Herovre til højre, der har vi en ny bygning, som vi er ved at sætte i stand, hvor vi skal have alle vores OP-folk over at bo. Som I kunne se før derinde, det er ikke særlig bekvemmeligt at bo i. Lad os prøve, når vi går ind og kigger på det. Som I kan se, det er en muret bygning. Der er meget dårlig akustik herinde i øjeblikket, at vi ingen møbler har fået rent endnu. Vi mangler lige at få malet det sidste og få lagt nogle lister på gulvet, og så rykker folk ellers herind. Her er på de drinks. Nå, er det på, at det er vej, nu har jeg bukserne på, og skænderne. Når jeg sætter op på min pind, så det var godt. Så er det ro. En slik, hva'? En slik. Jeg tror, det er lige, hvad skal gå ud. Og hvad skal lige gå tilbage her? Hey. Og her har vi et tilberedningsrum, som er ud med et godt gammeldags gaskomfur. To ringe til køleskab, som ikke fungerer. Så har vi ellers madlager der. Filmer mod nu, det er den gamle biograf i Coquina. Og vi fortsætter til venstre. Vi står i øjeblikket på fodboldbanen i Coquina. Og ned til venstre for mål, der kan I så se Delta Delta. Det er vores helipad herude, hvor vi tager helikopteren ned. Og vi lader billederne tale for sig selv.
kigger her ned til højre for jer. Der har vi så en bil, der blev skudt i stykker under krigen. Jeg kan ikke gøre mig klog på, hvad det er for en model. Men ellers så står vi faktisk lige nede foran Delta 01. Den ene af vores 2 bemandede OP'er. Den ligger heroppe til højre. Man kan lige se tårnet deroppe. Og man kan også se flagstangen op på helipadden. Hytten kører vi op og kigger på nu om et øjeblik. Vi ruller op ad. Så står vi så oppe på Delta 01 nu. Vi har hytten og det hele dernede. Der har vi så en palle, der maler tag. Det skyldes, vi har fået nyt tag på, da halvdelen af det blæste af her for en 14 dages tid siden. Jeg synes, vi skal gå ned og kigge på det. Opholdsstuen på Delta 01. Fjernsyn, møbler, køkkenet hen til højre. Vi skal gå hen og kigge på, hvordan folk vil sove på. Sådan bor man altså heroppe. Jeg siger, at jeg er på vej op på to. Du må tage det op, hvis det er det. Ja, og det er Møller, også kaldet Felt på Delta 01, Komoral. Den tyrkiske ceasefire-line, den har vi groft udpeget. Går ned fra klippen dernede, følger den op. Der er ligesom en skytterrende. Følger den op, går over vejen. Følger den ellers foran barekammen, eller skyttergraven. Følger den op, hele vejen op, forbi det udbrændte skur, som også er Tyrker 2. Går op og forsvinder bag Tyrker 3 i højen, ubeset terræn. Ceasefire-line har vi på her nede i vejsvingen. Der starter den græske ceasefire-line. Den går så op ad højen og følger så grusvejen op. Så følger den op til Helleplatten. Fra Helleplatten, der går den sådan skråt over. Følger den lige vejen lidt op. Går igennem vores hot dernede på Bosen, hvor vi spiser og ellers hygger os. Går den igennem. Går op ad højen der. Går ind foran 502. Og går over mod 503 og ud i ubeset terræn. Det vi prøver at fange nu, det er lejren dernede, så I kan se, hvorledes lejren ligger i forhold til OP'en og omvendt.
Så har vi tårnet herovre. Okay. 8-5 her, Delta 01, modtagerkontrol skift. 8-5 klar til skift. Delta 01, det er modtagerslut. Det her, jeg står med i hånden, det er en daglig meldingsblanket, som vi udfylder, når der sker noget. Tirsdag, torsdag og lørdag, der har vi besøg af de tyrkiske forsyningsbåde. Det fører så på her, og så sender vi ned kl. 14 ned til lejren. Så sender vi det videre ind via de rette kanaler. Musikken med. Ja, fedt, melder du videre her, når vi kommer ned. Bum. Det skal ikke ind og på. Nej. Jeg skal male døren. Du har ikke andet at give dig til. Jeg skal male dør. Ja, det kan du altid bruge til nu. Det vi gør nu, det er, at vi starter bilen op, og så kører vi her fra Delta 01 over til Delta 03 af Lille Bagland. Den patrulje, som riggerne, de kører en gang dagligt. Undervejs, der vil vi så gøre noget ophold og filme ude i terrænet. Så vi ruller. Som vi kom fra, den ligger cirka i den retning her. Hvis vi kigger herned, så kan I lige se sådan to Nessenhots bølgeblik. I Delta 02, det er en af de ubemandede, som vores riggere de besøger en gang om ugen. Hvis vi kigger ned mod Kokina by, så kan vi se Røde Korsbyen dernede. Og man kan også lige skimte generatorskuer, men man kan altså ikke se lejre. Går vi så op til højre derfra, så kan vi se Delta 03. Det er den anden bemandede OP, vi har. Det er der, vi er på vej over nu. Luftlinje er der cirka en 3 km derover, men vi skal køre godt og vel 20 km nu, før vi kommer derover. Og kigger vi længere ud bag ved dem, så kan vi så se Kyrenia bjergkæden, som ligger på den nordlige del af øen. Vi står selv på starten af Trodos bjergkæden, som starter heroppe omkring os, og så går ind og så fylder cirka midten af Cypern. Punktet vi står på befinder sig cirka 300 meter over havets overflade. Så vi er ved at være oppe bag i bjergene. Men jeg synes, vi skal sidde op og så køre over på Delta 03 og besøge dem en tur. Så kører jeg lidt langsomt. Delta 03 her, 86 i området fra syd, er der noget bemærkeligt.
I ikke fortælle seeren lidt om, hvad I er ved at lave? I vil lave et hul, dog. Et hul til en sendemast. Og... Der var 2 ting med, ja. Hakken. Hakken. Nu tager hakken. Det er bedst til at forsere. Ja, det er rigtigt. Nu må jeg høre, som er folk mod kameraet. Kommer 4-4. 4-4, det er feltpræsten. Han er så privilegeret, at han må køre i gelendevagen. Vi andre må nøjes med engelske Land Rover. Himmelekspressen, bliver det nok kaldt. Så kan du tage briefing. Så kan du tage briefing. Jo. Godt. Du har 3 tanger derude. Så tager du den fjerneste tange. Så starter den ret på sin spejleje. Så løber den op bag ved 01. Så løber den op mellem 503 og 503 og cirka 3. Og så følger den faktisk bjergkampen op. Fordi 504 og 505 og så op til 506 der op af en tynde. Så følger du stadig lidt her og der og så ned i dalen. Og så kommer du op til 507. Så følger den så ned i næste dal der og så op til bag 509. Så hen ad der, og så kommer den ned langs vejen dernede. Har I sendt en bil heroppe uden radioskilt? Og der følger den så vejen rundt om bjerget der. Og forsvinder bagom der. Jo! Den tyrkiske starter nede ved den nærmeste tange, eller 3. Og løber op langs bjergvæggen der. Og bjergkampen. Op bag ved cirka 3. Og så går den ned ved 02-spor, og så følger vejen der. Så går ned der. Og så har du cirka 5 dernede, hvor du så kommer op 5 meter foran der. Fortsætter ned i dalen der. Og kører om bag bjergkampen derovre. Ja, så står vi heroppe på 03. Vi kigger herned. Der er en rimelig god udsigt ned til selve lejren. Og vi ser den altså fra øst, og lejren ligger så vest for her. Hvis vi går over på bakkekampen derovre i det fjerne, der står jeg højst sandsynligt i vejen. Der kan man så se Delta 01, det var der, hvor vi var over før. Fortsætter vi yderligere til venstre, kommer så Delta 02. Det var dem, vi så op fra udsigtspunktet før. Og gør vi så næsten omkring, har vi feltpræsten Ove Grabas. En af de meget kærkommende gæster ude i Kokina. Vores yndlingsfeltpræst hernede. Faktisk den bedste på hele 54. Og kigger vi videre ud i den retning, kan vi så se endnu en af de ubemandede UP'er, det er Delta 04. Som brændte i, jeg mener, det var 1983. Er det 85? Ja, sikkert. Og nu går vi ned og kigger på, hvordan de bor heroppe på Delta 03. Ja, den hot, vi så står udenfor nu, det er en af de gamle beboelseshotter heroppe på 03, inden vi fik bygget murstenshuset, som vi går ind og kigger på nu lidt. Det bruges så i øjeblikket som værkstedsgrådstræk-lagerhot. Og jeg synes, vi skal gå ind og kigge ind i huset. Ja, så er vi så i opholdsstuen og køkkenet på Delta 03. Vi kan se, at der er lidt mere plads herovre end der på 01. Hvis vi går her og kigger, så er det herinde, folk de sover eller buffer. Så ligner der en, der har haft en handlebal med håndgranater herinde. Og herude har vi så toilet og bad. Det er så terrassen foran, hvor man kan sidde og grille, når det bliver bedre vejr, ligesom vi har i dag.
Og det ser vi frem til. Tårnet og med rengøring og med at man selv laver mad og... Har I ikke fået det gjort nu? Nej, fordi der havde de så travlt med arbejde. Det har vi også her. Det arbejde, ja. Så det du gjorde, ikke? Ja, og vi bare ruller på toppen. Vi skal have noget cement i. Ja, vi har fået sand med, når vi mangler sand. Ja. Vi har fået det op. Vi har også te. Har I te? Ja, jeg synes over på det blå. Daxi. For hvad er det? Ja, har det. Jeg regner med at komme op kl. 6:30 i aften. Og vi skal lige have ordnet noget nede i London. Så skal vi egentlig lige briefe sammen. Hvad der skal ske her i næste uge. Ja. Det er jo ikke her, ikke? Jo. Det er kun for en kop af noget sukkervilje. Det er så over på 3. Her ser vi så Trolerbjergkæden. Som man kan se, så er der sne på her i vinterhalvåret. Og højeste punkt det er cirka 2.000 meter over havet. Ja, her står vi så foran den sidste OP, vi har ude Delta 05, som ikke er bemandet. Vi har et ret checkpoint, som ligger lige hernede rimelig tæt på. Og det er faktisk det eneste problem, vi har her. Det er, at grækerne de går herop og skider i huset. Det er åbenbart en af deres manddomsprøver. Og vi prøver at lukke det til med pigtråd og alt muligt. Nu er de begyndt at sparke dørene ind, så snart er færdig i nakken af dem. Vi kan gå ind og kigge lidt på, hvordan det ser ud her. Her er det ret specielt fine udsigt. Det har bare været alle tiders OP, dengang det var bemandet. Ja, så kigger vi så på Delta 04 fra en anden vinkel. Det virker måske lidt rodet for jer, den måde I har set de forskellige ting i hernede. Men det er altså den måde, som vi ser dem hernede, når vi kører rundt af Lille Bagland. Altså den tur, som brikkerne de kører en gang dagligt. Vi prøver lige at kigge på 04 igen. Nu det er de sidste 300 meter fra ind til lejren. Det er den vej, man kommer, når man kommer ind fra Charlie-kommanderet. Så kommer vi ned forbi vores generatorskur lige om et øjeblik. Deroppe til venstre, der kan I se Røde Korsbyen. Det var den, vi kiggede på tidligere. Vi kan se alt det står bare går til hernede. Her har vi så generatorerne.
vi hjemme i paradis igen. Ja, som jeg lovede i starten af programmet, så vil jeg fortælle lidt om, hvad vi bruger fritiden på hernede. Og hvordan dagligdagen den foregår for os hernede. Det håber jeg, I har fået et lille indblik i igennem programmet. Og hvad vi bruger fritiden til hernede, som I har stort set set alle vores faciliteter hernede. Udover det ser vi en del video, vi spiller en del backgammon, vi spiller noget dart og diverse spil, Trivial Pursuit og hvad vi ellers får sendt hernede. Og som jeg lover jer, så telefonnummeret hernede, hvis der er nogen af jer, der skulle have nogle spørgsmål, det er 009 35 76 34 23 68. Jeg gentager 009 35 76 34 23 68. Det var alt for os. Mig kender I jo, eller burde I kende nu igennem programmet. Og til min hjælp til at filme hele har jeg haft overkonstabel M. Hedemann fra Delta 01, så han er rimelig godt kendt deroppe. Jeg håber, at I får lige så meget sjov af at se filmen, som vi har haft af at lave den. Og vi stiller tilbage til studiet i Odense. These mist-covered mountains are a home now for me, but my home is the lowlands, and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle reached high, and though it hurt me so bad, in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers in arms. There's so many different worlds, so many different suns, and we have just one world, but we live in different ones. Now the sun's gone to hell, and the moon's riding high. Let me bid you farewell. Every man has to die, but it's written